Tanker kommer, formes til ord, vil ud, sidder fast i halsen. En desperat rallen, et usikkert smil. Så hør mig dog. Forstå, hvad jeg siger. Læs, hvad jeg skriver. Se ekkoet af min stemme. Mit navn er Lene Lindskov, og du har lige hørt indledningen til min digtsamling Døvstumme stemmer, en suite, som jeg debuterede med i 2015 på forlaget Alfa. Siden har jeg udgivet 2 børnebøger, Tagebøgerne. Nu står jeg med en færdigskrevet roman ved vejs ende, som udkommer på forlaget Ådalen og mangler blandt andet penge til en dygtig og kreativ fotograf, der kan skabe et stemningsfuldt billede af. Hvor førte den hen? Grusvejen med de 2 hjulspor, belagt med århundredets aftryk, og lindetræerne på hver side, som med tiden var vokset sammen, og om sommeren dannede et frodigt grønt tag, men om vinteren rakte deres nøgne grene mod himlen. Et foster i zinkballen, skuddet i køkkenet, børnene, der så hele verden baglæns. Sundgården, lindetræerne, grusvejen fik Meta til at tænke, var det vejen til himlen eller helvede? Anna ville kunne fortælle det. Hun havde været begge steder. Ved vejs ende handler om livet, der leves et sted mellem himmel og helvede. Så hør mig dog. Forstå, hvad jeg siger. Læs, hvad jeg skriver. Se ekkoet af min stemme. Og støt udgivelsen ved vejs ende.